Hey, velkommen til bloggen. Den er 3 nu eller sådan noget, og jeg har brugt det meste af formiddagen og eftermiddagen på at redigere, så har jeg været ude og prøve at sælge min guitar. Det lykkedes desværre ikke. Det var faktisk en lidt irriterende historie. Der var en mand, der ringede til mig i går og sagde, at han gerne ville købe min guitar. Og så tog jeg ud til ham, fordi han sagde, at han var dårlig gående og sådan noget. Så kom jeg ud til ham, og han prøver gitaren, og så var han ikke købe den alligevel. Og det er ret irriterende, for jeg har fået footy til at køre mig og alt muligt. Og vi stod ret tidligt op også for at få den solgt og sådan noget, men ja, den ville han ikke have alligevel, så der blev jeg sgu lidt let. Så det gider jeg sgu ikke igen. Ja, vi skal ind der. Så det gider jeg sgu ikke gøre igen, det der med at tage ud til folk. Folk, de må selv komme, når man sætter ting til salg på DBA og sådan noget. Men så er det det, så fik vi en lille tur af det. Men lige nu der er vi på vej på bakken. Egentlig bare lige sådan for at bare tage derned og mærke stemningen lidt. Få en is og tage lidt gode billeder dernede. Så lad os komme i gang med det. Hej, vaffel med 2 kugler. Ja. Stas og så en chokolade. Ja. Tak. Food Hans, hvad sker der? Ja, vi er jo på bakken jo, ikke? Ja, ja. Det er jo sygt hyggeligt jo. Sagt med mange mennesker. Jeg synes, der er faktisk ret mange mennesker i dag, eller hvad? Det er slet ikke dumt. Så fik vi simpelthen lidt ind på bakken. Vi fik bare lige en is, og så vi gået sådan en runde. Vi gik, jeg tror, sådan 3 kvarter eller sådan noget derinde. Så det var meget hyggeligt. Mødte en masse fans derinde. Fik taget en masse billeder. Det er altid hyggeligt, når jeg hilser på jer, synes jeg. I er altid velkommen til at komme hen og få taget et billede, eller ja, komme hen og stille spørgsmål, eller bare hilse på os. Det er sgu altid hyggeligt. Men nu er vi kommet hjem, og så skal vi se noget fodbold. Så er vi kommet tilbage, og vi har lige været op at handle, og så har vi lige set første halvleg af Brøndby AGF. Ja, desværre så fører AGF 1-0, det er ikke så godt. Nå, vi skal lave nogle burgers, så ja, der skulle ikke noget særligt over dem, bare nogle grove boller der, og så lige noget god kætter og lidt af hvert. Så det bliver sgu da meget godt gang. Det gør det da. Var det en god burger? Det er morgenen, ikke? Var det helt dyre? Ej, der skulle have været kogekød, hvis det skulle have været helt dyre, men det er at få en god 8 ud af 10. 8 ud af 10, det er skidt. Ud! Jeg er slet dårlig, mand. Skud! Fuck, hvad, mand? Fucking, mand! Jeg fucking hader dig, mand. Så fucking klam, man. Du så fucking... Nej, man. Jeg er så kuffet af, man. Fuck dig, man. Hey, det er en del timer senere. Jeg ligger egentlig bare og slapper lidt af. Jeg ser en film, der hedder Fuglen over sundet, som er sådan en dansk drama, der handler om jødernes flugt over Gilleleje over til Sverige. I 2. verdenskrig. Den er sgu meget god, synes jeg. Så jeg laver ikke så meget ellers. Ligger bare slap af. Har gjort det de sidste par timer. Så godt mærke, det blev ret sent i går med footy. Vi var jo ude og lave de der Starlabs til klokken 3 eller sådan noget. Eller var hjemme på 2, og så kom vi først i seng klokken sådan 3:30. Så har været lidt bumpet i dag. Men det var skide hyggeligt at være sammen med footy det døgn her. Vi fik lavet en masse fede ting. Som altid. Så men nu vil jeg lige se den der film færdig, og så vender jeg tilbage lidt senere.
Yes, det går hen og blevet rigtig sent. Jeg ligger lige og ser en ny film. Lige nu ser jeg en film, der hedder Kollektivet. Et dansk drama. Ja, det er sgu meget hyggeligt. Jeg kan godt lide at se sådan en dansk film en gang imellem, og så bare give den gas med nogle forskellige titler og sådan noget. Det er sgu meget hyggeligt. Så, men jeg er sindssygt glad for, at I følger med i mine vlogs her, og jeg håber, I nød vloggen i dag. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.